Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til dagens udsendelse. 5 tip til, hvad du skal gøre med din e-mail marketing i 2024. Man kan sige, hvorfor samlet op på det, det er blevet foråret for, at vi går ind i 2024. Der er stadigvæk rigtig mange nøder der kan få rigtig meget mere ud af deres webshop, hvis man lige gider arbejde en lille smule med e-mail marketing. Det er egentlig ikke en del af tiden, men jeg får lige lyst til at sige det alligevel. En af de grunde til, jeg synes den vigtigste grund til, at man skal beskæftige sig med e-mail marketing og have e-mail marketing som deler sin kanal på der, hvor man har i sit marketing med sin forbindelse med sin webshop, det er jo, at det er dit eget medie. Du kan gøre med det, hvad du vil. Du kan sende de tilbud, du har lyst til sådan noget. Du kan nå de brugere, som har vist interesse for din webshop, har været inde og tilmelde sig. Din kundeklub, dit nyhedsbrev. Lad være med at kalde det nyhedsbrev. Kald den anden, kald det kundeklub via P klub et eller andet smart. Så folk de får lyst til at tilmelde sig de her ting, når de rammer din side så kan du bestemme, hvornår du vil sende et tilbud afsted til dem. Du kan kommunikere til dem. Du har meget nemmere ved at fastholde dine kunder til din webshop, når du kommunikerer til dem, når du har lyst til at gøre det. Du er næsten sikker på, at du rammer dem. Du kan selvfølgelig ryge spam. Du gør en masse ting. Kom lige omkring om lidt, hvordan du i hvert fald lige kan forhindre. Det sker. Men det her med, at du kan sende noget ud til folk direkte til dem, er super stærkt. Og det giver altså en loyalitet i forhold til din webshop, dit brand i det hele taget, din forretning. Kigger vi på, på mange af dem, som, som kører det her e-mail-marketing her, jamen, jeg har eksempler på op mod halvdelen af omsætningen kommer fra e-mail-marketing. Og det er ikke fordi, de har en lille omsætning. Det er simpelthen fordi, at e-mailen er med til at holde folk fast til webshoppen. Nå, det var, det var grunden til det. De fem tip. Tip nummer et. Og det er meget aktuelt nu her, man kan sige. At det er ekstremt aktuelt, fordi både Yahoo og Google har skruet på det her. Det er super super, super vigtigt, at du sender ud for dit eget domæne. Lad være med at sende det. Hvis du for eksempel bruger Klaviyo, så kunne man førhen sende, sendt, man kunne bare sætte det op, så kunne man begynde at sende mails ud, uden at sætte sit eget, kan vi sige, afsenderdomæne på. Afsenderdomæner skal selvfølgelig være, hvis din webshop hedder webshop, så skal det være for eksempel send.webshop.dk, eller hvad din webshop nu hedder. Det er vigtigt, du får de der ting sat op rigtigt. Hvis du ikke gør det, så ender du simpelthen i spam. Der er også, øh, du skal have sat noget DKIM op, og du skal sætte noget SPF-record op og sådan nogle ting. Det er en lille bitte smule teknisk. Til gengæld er det kun noget, du skal gøre én gang. jo har en fantastisk måde at gøre det på. De forklarer, hvad du skal gøre. Det er næsten selvforklarende. Men er du i tvivl, så få fat i en eller anden nørd, der hjælper med det. Det er afgørende for, at du kommer i indbakken, og du ikke rammer ved siden af, og du sidder og sender mails ud, som bare ryger spam, eller værst tilfælde slet ikke engang kommer ind i spam hos folk, ganske enkelt, fordi domænet bliver lukket ned. Du får ikke lov til at komme ind. Og det her med lov til at komme ind og spam og sådan noget, det er, lidt, det er faktisk tip nummer to. Segmentering af vejen frem i e-mail marketing, jeg har skrevet på min, min liste her, så jeg husker det. Tip nummer to, jeg synes lige, vi hopper over på tavlen en gang. Det, det handler om her, det er, at vi skal helst sende så mange mails ud som muligt, men vi skal heller ikke genere folk unødigt. Så det er jo sådan en fin balance. Det handler altså om at man lige bygger op omkring nogle simple segmenter. Det jeg lige viser det her. Det er sådan grundsegmenterne, og så kan du selv arbejde med dem derfra. Lad os prøve at hoppe over på tavlen igen. Det som øh, det som der er humlen det her, det er at vi vil gerne sende øh, to mails om ugen til folk, men vi vil jo ikke sende til nogen som ikke er interesseret i at modtage vores e-mail. Og øh, Lad os prøve at bygge den her en lille smule anderledes. Lad os prøve at kigge på den gang. Lad os forestille os, det her det er en... Uh, lad os kigge på det her som en, en, en kæmpe, stor spand, hvor vi har vores, uh, vores, alle vores e-mail, eller e-mail til database. Du kaldte jeg det en spand. Jeg synes bare, det er en spand. Lad os bare sige, at det her det er al vores e mailadresse De ligger nede i den her kæmpe spand her. Og øhm, hernede i bunden, der har vi de allerbedste modtagere. Det vil sige dem, der modtager rigtig tit og ofte. Det vil sige den del hernede, de vil rigtig gerne modtage det, du har. De vil gerne... De er meget, altså de er meget aktive, når de åbner dine mail. De, har, øh, de har de klikker meget af dine mails. De åbner dine mails. De, øh, de, når jeg siger åbner dine mails, så er det vigtigt, at du her lige bygger et kan man sige, et segment op, der gør, det sender et sunset flow. Det er lidt meget her i dag. Og begynder at forklare de ting, men der ligger andre videoer på The Morning Show med i på YouTube, hvor du kan finde de her segmenteringsregler lidt mere dybden. Nu handler det lige om sådan overblikket hernede, der ligger vores bedste modtager. Og lad os bare sige, at vi her er meget sådan aktive. Vi siger 5 dage. Det vil sige, at de har besøgt dit site, de har klikket en e-mail, de har åbnet en mail under forudsætning af, at det ikke kun er på et Apple device. Men de har været meget aktiv inden for de sidste 5 dage, men de har ikke købt noget. For eksempel nu er det en webshop, minus køb, og lad os bare sige her for eksempel syv dage. Det her med, at det skal være 7 dage, 15 dage, 30 dage, det kommer an på, hvad du sælger i din webshop. Mange kører 5. eller mange kører, ikke fem dage. Mange kører syv dage, eller 15 dage, ligesom sådan en slags, hvis vi nu sender et tilbud, godt tilbud i dag til de her mennesker, som er så meget aktive, så vil vi ikke ramme dem, der lige har købt noget, for så kan det være, at de føler sig snydt, fordi de har købt en vare, som nu er kommet ned på bare at 30% rabat, og så kan man godt blive lidt træt af det. Der er ikke nogen grund til at, ligesom at smide det hoved hovedet på folk. Dem hernede, dem kan du sende til to gange om ugen lige så meget, du har lyst til, måske endda tre gange om ugen, fordi de er meget aktive, de har lyst til at modtage dine din, din, nyhedsbrev eller dine e-mails. Den næste portion, de er stadigvæk grønne, de er meget aktive, det er det, jeg kalder 30 dages segmentet og dem der hedder 30 dages segmentet, dem kan du i hvert fald godt sende til øh, også to gange om ugen, han har sagt. Dem kan du sende til en gang om ugen, uanset. Der det er der ikke nogen problemer i. Husk nu her, dem der er med i 30 dage, de har også, de har også dem hernede. Så når du sender ud til 30 dage, så vil dem med 5 dage altså også få den her e-mail. Så nu fylder du, nu tager du det, der ligger nede i bunden af spanden her, og fyrer afsted. Der er stadigvæk, der er lidt flere brugere nu, end der var før. Det giver sig selv. 30 dage, samme regel som før, de er meget aktive, de har besøgt dit site. Dem her, dem kan du sende til sådan, skal vi sige, sidst på måneden, hvor du måske ikke lige har det bedste tilbud, men du vil egentlig gerne kommunikere til folk. Husk det her med minuskøb, det kan man sådan lidt selv råde med. Det kommer an på strategi, øhm, men det gider jeg ikke skrive hele vejen op. Jeg har det sådan. Det her med, at man skal ikke sende til folk, der lige har købt noget, det synes jeg er rart, men det kommer også an på, hvad for en type webshop du har, og hvad det er for nogle varer, du sælger. Men generelt, så er det en god idé, at sende til dem, som lige har købt inden for den sidste uges tid. Så er du sådan rimelig sikker på ikke at træde nogen over tæerne. Den næste portion, vi lægger oveni, nu bliver der rigtig mange faktisk, det er alle de bruger, der ligger hernede under, de har været aktive de, aktiv de sidste 60 dage, og øhm, de har købt noget de sidste 20 dage, og dem kan man sådan sende til sådan først på måneden, hvis man ikke lige står og har et rigtig godt tilbud, man gerne vil ramme lidt, lidt bredere ud. Så har vi et segment mere, der ligger ovenpå. Nu er vi næsten helt oppe i toppen af spanden her, vi har faktisk stort set taget alt, hvad vi har i vores spand, dem kalder jeg så 90 dage. Og 90 dage, det samme regel. Aktiv, ingen køb de sidste 7 dage. Det vil de nok ikke have været, fordi, fordi at det, så skal de have sprunget ud over den her, så har de ikke været aktiv på sejlet. Men de her 90 dage her, det betyder jo bare, at du tager hele bunken med. Så husk nu det der med 7 dages køb alligevel. Fordi der kan jo godt være en hernede, der ligger her med 7 dages køb. Eller her for eksempel. Du tager altså alle dem med, der ligger her, dem kan du sende til sådan en eller to gange om måneden, først på måneden, når du har et rigtig godt tilbud. Og nu vil jeg tillade mig at lave den øverste del herop brød, for dem skal man ikke sende ret meget til. Det er det her segment, der ligger heroppe i toppen. Det vil sige, at nu sender du simpelthen til alle dem, der er aktive, der ikke har meldt fra på dit site. Og her der er der en 180 eller 120 dages regel. Og det er lidt et spørgsmål om temperament og risikovilje, kan man sige. 120 dage siden, de har besøgt dit site og været aktive og kigget på noget som helst. Det er rigtig lang tid. Hvis vi tager et halvt år, så er det endnu længere tid. Men sender du til alle dem her, så kan du godt se risikoen for, at der er nogle af de her brugere her, oppe i toppen op, de, de kan slet ikke huske dig. Det er så længe siden, de har været inde på dit site, at de kan måske ikke engang huske, hvem du er. Så de kan meget nemt risikere at komme til at trykke på spam eller, ja, det vil være det aller værste. så det er fint, fordi så er, de, så er de væk, det betyder ikke det store. Men det her med, at hvis de trykker på spam så får du altså et problem, fordi så risikerer du sådan set, at alle dine mails, de ryger spam. Så derfor skal man kun sende til dem, jeg lige vil sige, det er Black Friday, eller super godt tilbud, helt exceptionelt godt tilbud. Et eller andet, der gør, at man lige tør at sende til dem alle sammen, det, det kan du maksimalt gøre hver anden måned, det her. Uh, ellers så risikerer du altså virkelig at ødelægge dit domæne. Det er mit bedste råd. Vær forsigtig med det her. Sandsynligheden for, at der er nogen, der køber noget heroppe, er ikke ret stor alligevel. Det er så længe siden, de har købt noget på din side, at det begynder at blive svært. Og de kan slet ikke huske dig. De kan måske ikke engang huske dit domæne. Og så er risikoen for, at de, de, markerer det som spam meget høj, og det har vi ikke lyst til. For det ødelægger hele vores domæne. Men dernede er det 5 dage, 30 dage, 60, 90. 120, 180, eller hvor, hvor modig, man nu er, så har man egentlig segmenteringen. Og så kan man sende de mails ud, man vil, uden at ryge spam. Jeg håber, det var en fin forklaring på det. Jeg synes, det er en, en, en god tommelfingerregel. Så kan man selvfølgelig dele op i køn og øh, alder og interesser og en hel masse ting. Men det kommer an på, hvor mange brugere man har i sin samlede database. Hvis man, det her, hvis man kører den her, man har så bare sige meget småt, måske 500 eller 1000 modtagere, jamen kan det så betale sig at dele op i køn? Ah, det kan det måske godt, måske kan det ikke. Det må man lige sidde og rode lidt med. Men sådan er over 10.000 modtagere, så kan det godt være, at man skal begynde, hvis ens produkter er sådan kønsbestemte, at det kan give mening at dele op i køn. Så er det måske en meget god idé at begynde at gøre det på, på sin, sin mailudsendelse, så man virkelig kan sende noget, noget nærværende indhold. Men det er, det er sådan en segmenteringsregel. Følger man den her, så havner man ikke i spam. Det er, det er et absolut must. Nå, no. lad os prøve at kigge på det ellers. Der har vi mere at byde på her? Jo, hvor ofte, hvor ofte skal man sende ud? Det er faktisk tip nummer tre. Og det er fordi, jeg ved, at der er rigtig mange mennesker, der sidder og tænker, jeg skal ikke sende ofte ud. Jeg skal ikke sidde og sende en masse mails ud. Så meget nyt har jeg ikke. Og pff, hvad skal jeg sende afsted? Og jeg vil ikke bare gentage mig selv og alle de her ting. Faktum er, en, en god strategi, en, en god måde, kan man sige, kunne sende to mails ud om ugen. det har jeg jo lige stået og fortalt dig, at det var en god idé. Det her med at sende to mails ud om ugen, det, det er et søndagsmail. Så nu, hvis nu vi siger, at du sender ud for eksempel søndag og tirsdag, eller søndag og torsdag, et eller andet, så er det meget fornuftigt at sige, at den ene mail, måske din søndagsmail, hvor folk måske formodentlig har lidt bedre tid til at sidde og involvere sig, alle afhængig af, hvad markedet hvad I er i, altså nogle ting. Men den ene mail, du sender afsted om ugen, den må godt være meget indholdstung. Og det vil egentlig sige, at du har lavet... En pænt opsat mail, pænt billede i toppen, god tekst, der forklarer en hel masse ting, nogle gode relevante tilbud i forhold til emnet i mailen længere nede, og så altså, måske sidst i mailen lige noget, de bedste nyheder, eller de, de mest tolte produkter, eller de mest tilpassede produkter til personen, det kan man diskutere og gøre forskellige ting dernede, men man laver altså en relativ indholdstung mail en gang om ugen, og der kan man bare tage noget indhold fra sit site, kopiere over og smide ind i mailen og sende afsted. Det er fint, du skal huske på, at det er jo ikke alle folk, der har besøgt dit site. De kan heller ikke huske, hvad der står på siden. Højst <laughs> sandsynligt ikke. Så derfor kan du godt genbruge noget af det indhold, du allerede har skrevet. Det er bare en fordel. Det kan du lige så godt gøre. Det andet, den anden mail, som du skal sende afsted, der har jeg sådan en, en quick and dirty opskrift. Jamen, relativt kort tekst i toppen. De, de, produkter, som personen enten har vist interesse for, og klikket på, man ikke købt, eller de mest solgte produkter i din webshop lige nu, sendt ud med 9 eller 12 produkter til alle i databasen, der er inden for de her 5 dages aktivitet på dit site, eller 10 dage, hvis man sådan vil gøre den lidt bredere, så har du faktisk sendt en mail afsted, og nogle gange, så er det som at man sidder virkelig og knokler med den her lange content mail, og man skriver noget lækkert, og man gør nogle ting og sådan noget, man synes det virkelig, er fed. Og så omsætter den, du siger jeg bare noget, for 10.000 kroner, og så sender man den her tirsdags, øh, ikke spam, det må man ikke sige, men sådan lidt, lidt hurtigt, quick and dirty mail afsted, og den omsætter måske for 15.000. Og hvorfor gør den så det? Jo, fordi folk har jo siddet og nullet rundt i den her om søndagen, så sender man de produkter afsted igen et par dage efter, for eksempel tirsdag, tirsdag aften for eksempel, jamen så kan de godt huske de at kigge på det, der skal da også lige have den købt, og så kan de begynde at købe noget. Hver dag skal man sende ud? Ja, det er jo et spørgsmål om temperament. Jeg, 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 plejer gerne at starte med at teste ud med, med, med søndag og, og, tirsdag. Det plejer vi ikke meget godt. Og så kan man justere lidt frem og tilbage. Hvis man sender mail nummer to, så kan man sende noget ud om torsdagen for eksempel. Det var sådan set det. Godt. Så hvor ofte skal du sende ud to gange om ugen? Meget gerne mere, hvis du kan, kan overskue det. Hvilke flow skal du så have? Tip nummer fire. Hvilke flow skal du så have i, i år? Hvad er det for nogle flow, som du skal have med? I din, øh, i din i din i din portefølje, når du skal til at arbejde med. Det Det er jo helt indlysende nok, du skal have et velkomstflow. Et velkomstflow kan være mange ting. Det det starter altid med at folk tilmelder sig. Derfra kan det være rigtig mange ting. En af de ting det kan være, det er sådan en typisk tilbudsflow, hvor det er at man tilmelder sig din kundeklub, så får man en rabatkode for eksempel. Jamen den her rabatkode her, den kan vi lige sende til folk. Det kan man så gøre tre gange. Den første mail, den kommer med det samme. Husk nu, hvis de bliver tilmeldt ved en pop-up, så skal den her pop-up også vise rabatkoden med det samme. Så når folk de ikke skal vente på en mail for at kunne handle i din webshop. Det er sådan lidt dumt, hvis de skal det. Så det, det er ligesom det første. Mail nummer to. Rabatkoden en gang til. Der går måske en dag eller to. Så går der måske en dag eller to. Så får de rabatkoden en sidste gang. Og så kan de få lov til at handle der. Flådet bliver selvfølgelig stoppet i det øjeblik, at der er en person, der køber noget. Det er sådan ligesom velkomstflow. Helt standard skal du have. Hvis du ikke køber med rabatkoder, så kan du lave sådan en uddannelsesflow, som måske består af. 5-10 e-mails, hvor du forklarer lidt omkring din webshop, din historie, de brands, du har valgt at sælge, hvad det er for nogle produkter, hvad du går op i, og hvad der er vigtigt for dig, og hvorfor du har valgt at køre den her webshop, som ligesom kan brande sig selv og din historie over for, øh, for de her mennesker, som har valgt at tilmelde sig din kundeklub. Så er der selvfølgelig tabt Folk kommer ind i kuen, de køber ikke produktet, man sender en e-mail til dem, de kan komme ind og købe det, hvis de ikke reagerer inden på den første mail, man sender på efter to eller 4 timer, eller hvad man nu synes, 4 timer, det er så meget godt. Så går det lige 20 timer, så får de sidste chance til at handle det der i kuren. Helt klassisk, skal man have sat op, hvis man kører en webshop. Browser Bandman er en ligesom tab mail, man gør det, at man sender en mail ud til folk, som er inde og besøge sitet, kigge på nogle produkter, kigge på nogle kategorier, og så kan man jagte dem med det her, selvom de ikke er kommet noget i kuren endnu. Begge flows kan man godt lave en bremse på. For eksempel, man siger, har du været i tabkur flow inden for de sidste Jeg siger bare noget, syv dage, eller fem dage eller tre dage, så kan du ikke få en tabkur igen. Hvis det er sådan, du er inde i browser bandman flow inden for de sidste syv dage, så kan du ikke få den igen. Gør du det mindre end syv dage, så kan folk godt føle sig lidt generet af, at der kommer rigtig mange mails hver gang jeg ind besøger den her hjemmeside, så får jeg en mail med de produkter, jeg kigger på, det gider faktisk ikke. Men en gang hver syvende dag, en gang hver 14 dag, det er fint, kan du sagtens, uden der sker noget ved det. Så har du øh, en Backflow. Det er også noget, man skal have, synes jeg. Det der med, når folk ikke handlet i din webshop i en given periode, det kan være tre måneder, det kan være, hvad det nu passer med, med, kan man sige, forventet genkøbsfrekvens i din webshop med de produkter, du sælger, jamen så skal folk selvfølgelig have en reminder, nu er det ved at være tiden for de her ting købt igen. Det sidste flow, så altså også absolut must, det er sunset flow. Sunset flow vender lidt tilbage til de her segmenter, fordi vi har også et segment, jeg ikke fortalte om over, før. Det hedder send ikke til. Det er nogle mennesker, du ikke sender til, så dem du sender for eksempel til. Alle dem, der er i femdagssegmentet, men du sender ikke til dem, der er ravnet i send ikke til segmentet. Det her send- ikke til Det består jo af folk, der er hard så det består af folk, der er soft så måske mere end tre gange, kan man sætte op, som man vil. Men det består også af folk, som har været igennem sunset-flowet, og som ikke har reageret på det. Det der er jo i det, det er, at vi kan ikke være 100% sikre på, at folk har åbnet en e-mail, når de modtager den. Og selv, men selvom de modtager den, og det ser ud, som om de åbner den, det kunne for eksempel være, at de modtager den på en iPhone. En iPhone har det med at åbne e-mailen for brugeren inden. Brugeren selv åbner e-mailen, så det vil sige, at vores e-mail-marketing-system får altså et signal om, at vedkommende har set den her e mail, men de har ikke set den endnu. Den er bare blevet hentet ned på telefonen. Når folk så klikker på den og åbner mailen, jamen så ser de mailen der. Men det kan være, at de aldrig åbner den, det kan være, at de bare sletter den. Nu kan vi jo fejlagtigt godt tro, at det er mennesket, altså modtageren, der er ved at åbne den her mail her, øh, hver gang vi får et åbningssignal på sin iPhone. Det kan vi ikke være sikre på. Så derfor gør vi det, at hvis du ikke har åbnet noget inden for de sidste 15 e-mails, vi har sendt til dig inden for de sidste 90 dage for eksempel, og du ikke har klikket på noget, hvis du ikke har klikket på noget eller været aktiv på siden, altså over besøg vores hjemmeside, inden for de sidste 90 dage, og vi har sendt 15 mails til dig, så ryger du simpelthen ind i et flow, der hedder, at nu sender vi dig en e-mail, en tekstmail, hvor der er et link i. Hvis du ikke trykker på det link, så vil vi ikke forstyrre det længere, og så ryger du over i det her send ikke til segment, og så er vi udover. over risikoen for at blive brandet som spam i Apples øh, univers. Og det har vi ikke lyst til. Slet ikke i Danmark, hvor der er så stor penetration af iPhone. Så risikerer vi at miste 70-80% af vores marked. Og det er lidt dumt. Så derfor er det vigtigt, at vi lige får styr på de her ting. Sådan, så hvis de ikke reagerer på den her Sunset Flow, klikker på et link og giver udtryk for, at de stadig vil gerne vil modtage det nyhedsbrev, så skal de smides over i Send ikke til som vi aldrig sender til igen. Send ikke til segmentet indeholder ført også dem, der har trykket på spam. det kan vi heller ikke nødvendigvis se, når vi bare smider en mail sted, Når de lige er blevet markeret som spam, så sender vi ikke til dem mere. Så det er jo sådan set det. Alle de her muligheder har, du selvfølgelig klæbet med masser af andre systemer. Tip nummer 5, og det er det her med, få det nu planlagt få nu de her ting ind i din kalender. Den quick and dirty mailen, jamen den kan måske tage et kvarter en halv time at lave. Det er ikke så lang tid, den kan man hurtigt strikke sammen. Lige tjekke tingene igennem, få segmenterne på plads og få den smidt af sted en gang om ugen. Det er sådan set ikke det store sus i det. Hvor du kan se, i din, din content mail, din lidt tungere mail, der vil jeg, godt, der vil give dig rigtig godt fifær. Det du kan gøre her, det er, at du kan sige, når du laver en blog eller du laver en ny landing page, for det gør man jo typisk i forbindelse med, at det passer overens med nogen af den årstid, man er i. Man gør at opdatere sin landingpage hvis man sælger shorts for eksempel. Vi nærmer os uh, maj måned, vi kan godt sælge nogle shorts, så opdaterer vi vores shortside. Så er det jo meget smart med de her shorts at få dem ind i sit nyhedsbrev og få dem sendt afsted. Til, til folk, så har du allerede lavet noget content. Det kan du lige så godt tage med. Får du nye produkter ind, så kan du lige så godt til det med, fordi det er frisk content. Det er ikke noget, folk de nødvendigvis har set før, og man sidder jo ikke og arbejder noget på sin webshop, hvis man ikke tror på, at man ikke kan sælge det. Så på den måde genbruge noget af det indhold, du allerede sidder og laver i din hverdag. Få det ind i din e-mail og få den skudt afsted. Men få det i kalenderen, for ellers risikerer du bare, at du ikke når det, og så bliver det måske lidt noget så bliver det lidt noget lort, for at sige det sådan der. Det duer ikke. Man kan lige så godt gøre tingene ordentligt, så er man er sikker på, at man får noget af det. Det var sådan set de fem tip til, hvordan du skal styre din e-mail marketing i 2024. Jeg håber, det var noget, du kunne bruge til noget. Har du spørgsmål, en kommentar, et eller andet, så er du hjertelig velkommen til lige at droppe det under videoen her. Så vil jeg selvfølgelig vende tilbage til dig så hurtigt, som jeg kan. Synes du videoen for god, du gerne vil have flere tips og tricks til, hvordan du kan drive din webshop frem. Kend øvelsen, du stikker videoen like trykker på abonner og rammer klokken, og så ses vi igen i fremtiden, og så kommer lige på video her, som du med forhold se på. Glæder mig til, at vi ses igen. Ha' det godt så længe. Hej!